Okay, nu skal vi i gang med tretrinsreglen. Beviset for tretrinsreglen faktisk. Og vi har jo det her problem. Grunden til, at vi har differentialregning, det er, at vi gerne vil finde hældningstallet for en tangent. Men lad os sige, at vi har en graf for en eller anden funktion. Vi vil gerne finde hældningstallet for en tangent lige her. Og den metode, vi ellers bruger til at finde hældningstal med, det er jo topunktsformen. Og der skal vi altså bruge 2 punkter. Problemet, når vi har med tangenter at gøre, det er, at vi kender kun et punkt, typisk. Og det er det her røringspunkt. Det er det eneste punkt, vi kender. Så kan vi ikke bruge topunktsformen. Så det er et problem, og det er så lidt en af grundene til, at vi har differentialregning, fordi så kan vi finde hældningstallet for en tangent, uden at bruge topunktsformen. For vi har kun et punkt. Så, og sådan det teoretiske redskab, vi bruger til at finde differentialkvotienten med, eller hældningstallet for en tangent med, det er det, vi kalder for tretrinsreglen. Og det er det, som jeg vil udlede her. Så, vi prøver altså at kigge på det her. Den her tegning. Der er en tangent. Og den vil gerne finde hældningstallet for den tangent. Det kan vi bare ikke, fordi vi har kun et punkt. Det kan i hvert fald ikke bruge topunktsformen til. Så det vi gør, det er, at vi laver sådan en smart ekstra punkt på grafen. Og så tegner vi en sekant i stedet for. Og en sekant, det er en linje, der går gennem 2 punkter. Tangenten rører et punkt, så sekanten den skærer i 2 punkter. Og det ene punkt, det er det her punkt, der hedder x0, fx0, som både er røringspunkt, og så er det et af skæringspunkterne for sekanten. Og så det andet punkt, det hedder x, fx. Så det er altså det andet punkt på grafen, som sekanten går igennem. Så det er sekanten går igennem røringspunktet hernede, og det andet skæringspunkt her. Okay. Det, som vi så skal kigge på nu, det er det her med grænseværdier. Hvad sker der, når... Det er det, der gør det her smart. Det er, at hvis vi bevæger x hen mod x0, hvad sker der så med det punkt der? Hvad sker der med punkten på sekanten? Prøv at se, hvis grafen går sådan der, hvis x går hen mod x0, så vil det der punkt løbe sådan der. Godt se, jo tættere x kommer på x0, jo tættere vil punktet der komme ned mod det andet punkt. Så man kan også sige, hvad sker der så med f af x? Hvis det der punkt går derned mod, så vil f af x gå ned mod fx0. Nu skal jeg lyse. Ja. Hvis det der punkt går ned mod det der punkt, så vil f af x gå ned mod fx0. Bum. Så hvis x går mod x0, så vil f af x gå mod fx0. Så x bevæger sig hen mod x0, så vil det der punkt gå den der vej. Og hvis det der punkt går den der vej, så vil f af x bevæger sig hen mod fx0. Og hvad vil der så ske med sekanten? Hvad vil sekanten gøre, hvis x går mod x0? Og det der punkt går mod det der punkt. Sekanten går så her. Så hvis det der punkt går mod det der punkt, så vil den altså gå hen mod tangenten. Så jo tættere x kommer på x0, jo tættere vil sekanten lægge sig oven i tangenten. Og når vi taler grænseværdier, så bliver x ikke lig med x0, men x kommer uendeligt tæt på x0. Så det vil sige, at sekanten bliver ikke lig med tangenten, men sekanten kommer uendeligt tæt på tangenten. Og det vi siger, det er, når
x går mod x0, og det er det, der sker der, x går mod x0, så vil sekanten gå mod tangenten. Så vil og gå mod det viser vi med en pil. Og hvis sekanten går mod tangenten, altså hvis sekanten i gåseøjne er lig med tangenten, men det er den jo ikke, den er uendeligt tæt på, så vil sekantens hældningstal altså også være det samme som tangentens hældningstal. Så vil sekantens hældningstal gå mod tangentens hældningstal. Og en måde, vi kan skrive sekantens hældningstal på, det er AS. A, det er jo y er lige med ax plus b. A-værdien, det er det, vi kalder for hældningstallet. Det var linjens ligning, jeg lige leder af der. Så A, hældningstallet for S, sekanten, går altså mod tangentens hældningstal. A, T. Så det eneste, vi mangler nu, det er at kigge på de her AS og AT. Vi starter med AT. Det er den nemmeste, når vi taler differentialregning. Så AT, det er lige med. Det var altså tangentens hældningstal. Tangentens hældningstal i x0. Kan I se det? Så tangentens hældningstal i x0, det er AT. Tangenten i x0, det er den der. Så AT, tangentens hældningstal i x0, det er altså det samme. Og hvordan skriver vi det? Det skriver vi i differentialregning som f-mærke af x0. Okay, så kigger vi på AS, sekantens hældningstal. Og jeg tror lige, vi tager den hernede. Der bruger vi altså topunktsformen, fordi sekanten har jo 2 punkter. Så vi kan finde, når vi kender 2 punkter, så kan vi altså finde hældningstallet via topunktsformen. Og topunktsformen siger altså, at A, hældningstallet, er lig med y2 minus y1 og x2 minus x1. Og det er altså, ud fra det her lille billede, x1, x2, y1, y2. Så det vi så gør, nu vil vi gerne finde sekantens hældningstal. Så det vi så gør, det er, at vi siger y2, den ligger lige der, så det er altså f af x. I tælleren her ser vi minus, hvis der er minus der, y1, den ligger her, f af x0. Og i nævneren står der x2, x2 ligger der, og der ligger x, og x1 minus x1, x1, den ligger der, det er x0. Så det er altså sekantens hældningstal. En anden måde, man kan sige det på, vi har 2 punkter, så topunktsformlen, det andet punkts y-værdi minus det første punkts y-værdi, altså f af x minus f af x0, og i nævneren det andet punkts x-værdi minus det første punkts x-værdi. Så jeg håber, jeg fik sagt det rigtigt. Man kan også sige, det er rigtig fint, man kan også sige det andet punkts y-værdi minus det første punkts y-værdi, og så en brøkstreg, og i nævneren står der det andet punkts x-værdi minus det første punkts x-værdi. Det er også en måde at gøre det på, men ellers det her med ligesom at sammenligne med det her billede, det er også en rigtig fin måde at gøre det på.
Så er vi næsten i mål. Vi har altså AS, sekant cellindstal, det er altså f af x minus f af x0 over x minus x0, går mod A10, det var f mærke x0. Så alt i alt, og det var altså når x gik mod x0. Så den måde vi scorer det på, som en grænseværdi, det er f af x minus f af x0 går mod f af x0, det er det der står der, for x går mod x0. For det var det vi startede med. Det vi startede med, det var jo x, der gik mod x0, og så var der alt det andet, der skete. Så nåede vi frem til det her. Og det her, det er kernen i tretrinsreglen. Og når man bruger tretrinsreglen, så det man kommer frem til, det er den der f mærke x0. Altså nu er beviset fuldført. Så beviset er slut her. Men det man kommer frem til, det her det er grænseværdien. Når man bruger tretrinsreglen, så går man i de 3 trin der, så ender man på grænseværdien. Og man opskriver den der, reducerer så meget som muligt, og så lader man x gå mod x0, og så får man altså grænseværdien. Men det var altså tretrinsreglen.